Mit navn er Henrik Stubkjær. Jeg er 52 år gammel. Jeg er gift med Karen Neergaard Stubkjær, som er sognepræst i Haslev og Frerslev. Sammen har vi 4 børn, hvoraf de 2 stadig bor hjemme hos os i Haslev. Jeg blev kantjol i 1990 og blev samme år ordineret som præst i Danmarks Kristelige Gymnasiastbevægelse og KFM og KFK. Efter 4 år som landssekretær blev jeg sognepræst ved Møllevangskirken i Aarhus og blev samtidig tilknyttet universitetet. Derefter blev jeg forstander på Diakonhøjskolen i Højbjerg og har siden 2005 været generalsekretær i Folkekirkens Nødhjælp. Jeg har været med i en række kirkelige bestyrelser og kommissioner, og de sidste 4 år har jeg ligeledes været formand for Stiftsrådet i Roskilde Stift. Pastorale og ledelsesmæssige opgaver har således stået som overskrift for alle mine ansættelser.